Danse i måneskin. Vær så. Kunne du få en ny termin i 2014? Danse i måneskin. Men du tror. Kom nu og ryk dig lidt. Hvad så, Bjarne Riis? Du kan vælge frit. Du kan vælge hvad du vil. Du kan vælge frit. Frit valg. Frit valg mellem dine varer. Frit valg. Du kan vælge frit. Frit valg. Du kan vælge frit mellem det. Du. Hvad så vælger du, Chris Palmgren? Du vælger plantevand. Du. Vælg hvad du vil, vælg hvad du vil. Vælg frit, der er frit bord. Vælg hvad du behager bedst.